Jeg tror, man lærer at sætte mere pris på livet, så efterhånden som tiden den går. Man er mere til stede nu. Jeg hedder Per Larsen. Jeg er snart 72. Jeg er dels vicepræsident i Kræftens Bekæmpelse, dels er formand for Børnerådet, og så har jeg også formandskabet i en efterskole ude i Valby, plus en masse andre småting. Jeg troede jo, at jeg skulle hjem og sidde i sofaen. Jeg skulle op og hente gratisavisen på stationen, og så skulle jeg jo bare støvsuge og sådan noget ske. Og jeg har jo hurtigt kunnet indse, at det var nok heller ikke mig. Når vi snakker om kræftsagen, så er det jo simpelthen et hjertebarn. Vi skal bekæmpe kræften så meget som muligt, hvad vi jo også gør her i huset. Og ikke mindst på pladserne her ved siden af. Jeg har lagt en nyre og en binyre, og har repareret den, der er tilbage. Jeg har fået repareret hjertet. Det er jo eventyrligt heldigt, at jeg sidder her og stadigvæk er i stand til at løbe en halvand og en hel maraton. Jeg tror, det er vigtigt at sende det signal, at der er mange flere, der overlever, end der er folk, der dør af det. Det åbner gerne en dialog med dem, der sidder med frygten. Og så finder de ud af, gud, jeg er jo ikke alene i verden. Makkeren der ved siden af, han har sgu det samme problem. Alle familier er ramt af kræft på en eller anden måde. Netop når man lever endnu ud, og man er godt tilfreds, så føler jeg ikke, at det er et åg at have mange år på banen. Tværtimod. Og jeg nyder det faktisk. Så længe jeg har det, som jeg har det nu, så skal jeg sgu ikke klage. Det, man kan gøre for ligesom at få den bedst mulige afsæt til den sidste del af livet, det er egentlig at være åben over for alle muligheder og tage dem til sig, når de viser sig. På et tidspunkt blev jeg opereret 2 gange inden for et døgn. Først fik jeg fjernet en nyre, men så opstod der en indre blødning, og så var de nødt til at snitte mig helt op. Jeg fik en masse poser og nyt blod, og der husker jeg, at overlægen han sagde til mig, du skal fandme være glad for din gode kondition. Det har måske været med til at bære dig igennem her. Og det er jo fantastisk at høre overlægens stemme ind i baghovedet, en dag, hvor man står med løbeskoene på, og det høvler ned med regn eller sne. Og så er der mange, der siger, nej, ikke i dag. Og så siger han, hvad var det nu, han sagde?